Hej og velkommen til Fotomalia. I dag vil jeg ikke vise jer en tutorial i hvordan man bruger Photoshop, men jeg vil vise jer en smart lille setup ting man kan gøre, så man har lidt nemmere ved at finde rundt ind i Photoshop. Og det vi kan gå op og gøre her, det er at vi kan trykke Edit og trykke Menus, eller I kan også trykke Keyboard genvejen, som er her Alt Shift Ctrl M. Herinde der har vi så mulighed for at få sådan en oversigt over vores menuer. I kan se at File, Edit, Image og så videre her, det er de samme som der ligger oppe i den menu heroppe i toppen. Og det man så kan gøre her, det er at man kan gå ind og vælge de punkter man bruger tit. For eksempel bruger jeg tit Gaussian Blur. Så kan jeg give den en farve. Her kan jeg vælge rød. Og Motion Blur bruger jeg også tit, så den vælger vi også rød. Jeg ved hvad, vi giver den en anden farve, bare lige for at gøre det lidt nemmere for os selv. Blå, sådan der. Og så ved jeg at Box Blur, den bruger jeg for eksempel ikke så tit, så der kan jeg slå øjet fra her. Og så klikker jeg OK til der. I kan se, I kan selv gå ind under alle de her forskellige ting og give dem farver. Men jeg klikker lige OK til den her. Det der så er sket nu, når jeg går op og trykker Filter Blur, så kan I se at de to her, jeg ved jeg bruger tit, de har fået en farve. Og det er faktisk ret rart, fordi der ligger rigtig, rigtig mange forskellige filtre herinde, så at, man ved, at dem, der har en farve, det er dem, man højst sandsynligt leder efter. Så er der en anden ting, man kan gå ind og gøre. For eksempel herovre under Marquee Tool, hvis jeg skal ind og have de her underliggende værktøjer, så skal jeg egentlig trykke Shift ned og trykke M, for eksempel under Marquee Tool, for at få værktøjet til at skifte. Men der kan man også gå herind og sige Edit. Så kan man sige Preferences og General, og så herunder der kan man vælge Use Shift Key for Tool Switch og lige tage den fra og klikke OK. Og I kan se, når jeg så trykker M, så skifter min Marquee Tool herover af sig selv, og det gælder også for Gradient for eksempel, så skifter den også mellem dem. Så slipper man lige for at skal holde Shift tasten ned der. Og hvad kan jeg ellers vise jer? Jo, der er en ting herinde, hvis I trykker Edit Keyboard Shortcuts, så kan I se hernede under Decrease Brush Size og Increase Brush Size. Dem har jeg sat til E og Ø. Hvis I nogensinde sidder og ser nogle engelske tutorials, så vil I tit høre dem omtale de her kære Bracket Keys. Og det er de her klammetaster, som ligger op på 8 og 9 tallet. Problemet er, at det fungerer ikke på et dansk keyboard. Så ændrer dem til E og Ø. Det vil jeg i hvert fald anbefale. I kan selvfølgelig selv vælge, hvad I ellers vil. Også Hardness her. Den kan vi lige ændre til. Den plejer jeg at have til komma, punktum. Og siger OK til det her. Det jeg så kan gøre herude nu, hvis jeg lige tager mit Brush Tool, så har jeg egentlig mulighed for, ved at trykke på E og Ø, og styre min Brush Size. Og hvis jeg kigger herop, så har jeg også mulighed for at styre min hardness af min brush. Og det er ret rart, når man lige sådan skal gøre det hurtigt. Selvfølgelig, hvis I har et Wacom port, så kan I også indstille jeres board til at styre brush size. Men igen, det kan også godt gå ind og drille med de der bracket keys, hvis I sidder med et dansk styresystem. Så jeg vil anbefale jer at ændre det til A og Ø. Men det var lige nogle små setup ting, I kan sæt Photoshop op til, så det bliver lidt nemmere for jer at arbejde i det. Vi ses i en anden video. Hej!